Jeg ser på det her angrebspolynomium f af x, y, og det ser jo sådan her ud. Det specielle ved det her angrebspolynomium er, at der er et blandet led her i midten, altså et led, hvor både x og y optræder. Det forvirrer billedet en smule om, hvad det her egentlig er for en funktion, og derfor vil jeg gerne fjerne det her led. For at gøre det, så skal jeg finde Hessemetrisen i første omgang, og for at kunne gøre det, så skal jeg jo finde gradienten først. Og det har jeg gjort her. Og det er altså differentieret med hensyn til x, og differentieret med hensyn til y. Og hæsematrisen er jo så gradienten differentieret med hensyn til x og y igen, med i forskellige kombinationer. Og hvis man ganger den her hæsematris med en, en halv, så kommer man altså frem til det her. Den halve hæsematrix, den har noget at gøre med den her funktion, og gøre, at vi kan omskrive funktionen, fordi de tre første lede i funktionsudtrykket, hvis vi nu kalder den her hessematrix for A, halve hessematrix for A, at de tre første lede, altså de her led, de kan skrives på den form, som jeg lige har skrevet op hernede. Og den der matrix A, hvis man nu går ind og laver øh, eller substituerer den med en diagonal matrix, hvis man kan finde en diagonal matrix som er tilsvarende, og så laver et nyt koordinatsystem, hvor man så på en måde får en diagonal matrix frem her i stedet for. Hvis man så regner det ud, så vil der ikke komme noget blandet Så på den måde vil jeg gerne gå ind og finde egenværdier og egenvektorer for den her halve Hess matrix som jo er øh, øh, symmetrisk. Og det har jeg så gjort hernede i bunden. Der har jeg en lambda, som indeholder egenværdierne, som altså er 45 og 20. Og det er jo altså en diagonalmatrix, som gør, at vi ikke får noget blandet led. Og så den her matrix Q, som er en ortogonal matrix med egenvektorerne hernede her, som begge har længden 1, og står vinkelret på hinanden. Og på den måde kan vi altså komme over til det her nye koordinatsystem, som består af x-tilte og y tilde Men det var kun de tre første led, som vi kunne få væk på den her måde. I forskriften var der også et led med x og y, og for at få dem væk over til, eller over til nye koordinatsystem, så bruger vi simpelthen bare den her sammenhæng, at x, y er lig med q gange x-tilte, y tilde Og gange det sammen, så kommer altså det her frem. Og der kommer den entydige sammenhæng mellem øh, tilte og ikke tilte. Og på den måde, så kan jeg altså komme frem til et forskrift for en tilsvarende funktion øh, i det her nye koordinatsystem, som ser ud på den her måde. Og lægge mærke til, at der er altså ikke noget blandet led. Der er kun øh, x og y tilgjern og x tilte og y tilte. Og det kan man ovenkøbe skrive op her ved at bruge noget kvadratsætningsværk. Og ved at kigge på den her forskrift, så kan man se, at der er tale om en elliptisk paraboloide. Og hvorfor det lige er sådan en dims, det kommer jeg lidt mere ind på her. Hvis man nu kigger på en Nikovokuo K0 og F, så kan vi se på, hvad det er for en type af kurve, vi har fat i. Og det betyder altså, at vi sætter f af x, y lige med 0, eller f tilte lige med 0. Og hvis vi gør det op med forskriften, så får vi altså det udtryk her. Og hvis man blander lidt rundt på ledene og laver lidt matematik, så kommer man frem til det her udtryk. Og det her udtryk er standardformen for en ellipse. En ellipse, som har centrum 4,2, nemlig 4 og 2, og har halvakselængderne 2 og 3 det her centrum er jo angivet i de nye koordinater, så det vil vi selvfølgelig gerne have over i de gamle koordinater. Der bruger vi sådan set bare det udtryk, som jeg havde stående herop fra før, og så kommer vi altså frem til, at det er 4 femtedel og 22 femtedel. Matrisen Q, den siger også noget om, hvilken vinkel der er mellem de to koordinatsystemer. Og der kan man altså finde ud af, at den vinkel, det er arkus til 3 femtedel. Hvis man nu tegner den her niveaukurve, så kommer man frem til det, det, her, som jeg har tegnet her, den sorte kurve i det koordinatsystem x, y. Men ved hjælp af den her hæsematrix, kunne vi altså komme frem til et nyt koordinatsystem, et drejet koordinatsystem, hvor vi altså har drejet med vinklen phi her. Og i det her koordinatsystem, der er det meget nemmere at se, at det her er en ellipse, og hvad den har halvakselængder, og hvad den har af centrum, og igen netop hvilken vinkel, der er tale om.